Sidste gang, jeg kørte Volkswagen T-Roc, der var det en T-Roc R, og der fik jeg jo gjort mig selv vældig morsom på det her med, at det var bilen, man kunne købe, hvis ikke man kunne bestemme sig for, om man skulle have en GTI eller en SUV. Og så fik jeg også sagt, at hvis man virkelig ikke kunne bestemme sig, så ville Volkswagen snart begynde at fremstille den bil, der hed T-Roc Cabriolet, som jo ikke bare er en SUV og ikke bare er en bil med Golf GTI-tendenser. Det er også en todørs SUV, og det er en Cabriolet. Det var der mange, der troede var noget, jeg sagde for sjov, og det er jo heller ikke helt usandsynligt, fordi jeg kan finde på at sige mange ting, og det er ikke det alt sammen, man skal tage alvorligt. Faktisk skal man måske ikke tage noget af det alvorligt. Men nu sidder jeg faktisk i en Volkswagen T-Roc Cabriolet, så den var god nok. Den findes. Der er simpelthen nogen, der har siddet dernede i Wolfsburg og sagt, det vi har brug for, det er jo en bil, som både er en SUV og en Golf og en Cabriolet og har to døre, fordi det vil vi alle sammen have en SUV. Så her er den. Et eller andet sted er det jo nok verdens mest latterlige bil. Det var i hvert fald sådan, jeg så på den, inden jeg prøvede den. Nu har jeg prøvet den, og jeg må sige, det er stadigvæk verdens mest latterlige bil, men et eller andet sted er den så latterlig, det bare bliver fedt. For det første kører den fremragende. Det er faktisk en af de bedste cabrioleter, der findes i den her lille klasse lige nu. Det her koncept er så tåbeligt, at det giver mening. Og du kan undre dig over, hvem det er, der skal købe en todørs SUV cabriolet, men bare roligt, det skal nok være nogen, der får lyst til. Altså, jeg er der for eksempel en af dem. Sådan en dag her på Rømø, hvor du ligger og triller rundt i sandet. Jeg kan godt se det for mig. Det her, det giver fuldstændig mening. Det næste, jeg godt kan lide ved den, det er det her af Volkswagen Classic, når det gælder interiøret. Altså, hvis du har det ligesom mig, så er den lidt stramt med den nye Golf, fordi du sikkert er en sur gammel mand, der hader, når nogen laver ting om, så bliver du meget, meget glad for ligesom at komme hjem til Volkswagen Classic i T-Roc. Ganske vist har den et digitalt instrumentbord, men den har drejeknapper til temperaturen. Man får ikke et øje tørt, når man får det, i stedet for at sidde på en svag slider. Du får en knap til at tænde og slukke for sædevarmen, fordi det er bare bedre end den her sædevarme-menu, man skal ind i den nye Golf. Og så får du, halleluja, en drejeknap til at skrue mig ned for lyden. Det burde alle biler have, og man burde aldrig nogensinde købe en bil uden. Altså hvis ikke der er en drejeknap i den bil, som de prøver at sælge dig, så køb noget andet. Gå din vej. Næste godt kan lide ved den her bil, det er, at det er en ganske særlig bil, der vil blive købt af en ganske særlig mandetype. Fordi, lad os nu bare se i øjnene, det er kun mænd, der er idiotiske nok til, at du kan tale dem ind i en todørs Cabriolet SUV. Og denne mand, han vil gå ned til sin Volkswagen-forhandler med faste skridt, og så vil han gå ind og sige, jeg skal have den der. Så må der være en kvinde i nærheden og sige, altså prøv nu her, hvis nu vi kører den almindelige, ikke skat, så får du stadigvæk en SUV. Og du kan da få de her ledersæder med, som er en del af airline-udstyret, som jo ligner det, man ville forvente at finde i forkontoret til Tysklands mest fremgangsrige bodelejer. Og så får du også en stor bagklap, i stedet for det der mærkelige lille hul, der er i denne her, så fordi bagagerummet er fuldstændig åndssvagt. Og så kan der også være plads til en barnevogn, og så vil man sige, nej, prøv at høre, jeg skal have den der. Men hør nu her, hvis nu du bare kører en almindelig Golf, så har vi også sparet nogle penge. Nej, men han siger, jeg skal have den der. Og så siger jeg, man kunne jo også købe sådan en Skoda SUV. Og i det øjeblik vil den mand, jeg tænker på, sige, prøv at høre, skat, nu synes jeg, du skal tage børnene, og så skal du flytte hjem til mor. Det bliver man jo bare nødt til, fordi som vi alle ved, en Skoda er livsglædens og det flamboyantes diametrale modsætning. Så hvis man er i en forhold, uanset om man er kvinde eller mand, hvis ens partner foreslår, at man skal købe en Skoda, så bør man forlade det parforhold omgående. Det her, det er muligvis verdens mest håndsvage biltype, men jeg er vild med den. Jeg synes, det her koncept, det er så gennemført. Det er bare på med solbrillerne. Men det begynder at regne. Jeg er sgu da ligeglad. Jeg forstår ikke, hvordan jeg har kunnet leve mit liv så længe uden en todørs SUV Cabriolet. Jeg fatter det virkelig ikke. Det her, det er noget, der har manglet i mit liv. Det kan jeg godt se nu. Det var Volkswagen, der fik mig til at forstå det.